Yeah. Det er bare en røverhistorie ned for territoriet om tre små perker. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bostet og taget af politiet. Men for at øge jeres viden må vi gå tilbage i tiden, for hele lortet startede for 2 uger siden. Hvad så, bro? Hvad så? Ikke så meget med dig? Bro! Skal vi ikke lave et knæk? Jo, Wallah, lad os finde et hus og sigte. Ej, det synes jeg altså ikke er en god idé. Skal vi ikke bare flække en kebab eller sådan noget? Jeg patter. Til det samme, mand. Prøv at høre her, hvis du skal være en del af os, så skulle du være med til at knække et hus. Er det fattet? Ja, det er fint. Godt. Hvornår skal vi afsted? Okay, vi mødes om 2 uger på Enghavspladsen. Jeg skal bare lige skaffe nogle ting. Hvad så? Er I klar? Vi er født klar. For mig er det en rus af nak fra et hus. Har ingen sympati, når jeg jagter et sus. De fleste vil synes, at jeg er lidt underlig, men at stjæle fra de rige, jeg ved underligt. Jeg beror, at jeg vil skide på mod. Har sort elefant hue på og hæt over hovedet. Koben i hånden, løb det i lommen og har nakket nogle smykker inden natten er om. I sådan en situation er man nødt til at gemme sig, for ikke at støde ind i nogle borgerlige mennesker. Jeg må liste rundt og være klar til at forsvinde på et splitsekund. Jeg nåede frem til et villakvarter. Jeg begynder at smile, for jeg kan lide hvad jeg ser. Her bor folk, der får pengene for ærne. De er så rige, de har dem hængende på træerne. Jeg knækker din villa for at tjene penge. Hvis du skal handle, så vær nu ikke væk for længe. For mens du render rundt ned i superbrusen, kommer jeg ind og tager for over 100.000. For mig er det en rus af nak fra et hus. Render rundt i mørket og jagter et sus. Har koldt og jeg fryser som bare fanden. Og alle folk er på ferie helt i varmt land. Jeg står og lurer på en villa, der har dyrebare ting ind, for jeg er svært ved at styre mig. Og deres grund minder lidt om paradis. De har nok også 1 million i deres sparkling. Jeg sniger mig frem gennem tørre blade, hen for at flække låsen og bruge dørhåndtaget. Jeg træder ind og smider skoene, og fuck hvor jeg godt gad at blive boende. For det er min største drøm at komme til at bo i en villa med dyre møbler og B&O. Men jeg har langt fra råd, så fortjener jeg at stjæle deres for at sælge det som heller var. Jeg knækker din villa for at tjene penge. Hvis du skal handle, så vær nu ikke væk for længe. For mens du render rundt ned i superbrusen, kommer jeg ind og tager for over 100.000. For mig er det en rus af nak fra et hus. Er hos nogle fremmede og jagter et sus. Jeg står og sover om og hellere få lidt fart på. Jeg tager et skridt frem og hører en alarm gå. Der gik planen i stykker, må holde hovedet koldt, hvis jeg skal have fat i de smykker. Vender vrangen ud på hytten og roder, leder efter dyre ting i skuffer og kommoder. Jackpot, en bunke kontanter og en æske med guld og diamanter. Nu det er vist temmelig smart at få fingrene ud og skynde sig og væk i en fart. Jeg løber ud og kan høre sirener fra en bil med blå blink, der kører lige bag mig. Fuck, jeg visker 7, 9, 13 og løber væk fra dem, for jeg gider ikke i retten. Jeg knækker din villa for at tjene penge. Hvis du skal handle, så vær nu ikke væk for længe. For mens du render rundt ned i superbrusen, kommer jeg ind og tager for over 100.000. Jeg knækker din villa for at tjene penge. Hvis du skal handle, så vær nu ikke væk for længe. For mens du render rundt ned i superbrusen, kommer jeg ind og tager for over 100.000.